Det her er begyndelsen på enden. Det er ikke jordens undergang, jeg taler om. Nej. Jorden kan vi stadig nå at redde. Det er bare begyndelsen på sidste afsnit i den her serie om FN's verdensmål og seje folk, der skaber forandringer i vores verden. FN's verdensmål har givet os alle sammen chancen for at være superhelte. Være dem, der redder verden. Så vi kan sidde gamle og grå og glæde os over, at solen skinner og fuglene synger. Hvis du har hørt første episode af denne podcast, har du også mødt Mogens Lykketoft. Ellers får du lige chancen for at høre ham her. Ja, jeg hedder Mogens Lykketoft, og jeg har været i Folketinget i mange år minister, men jeg har først og fremmest haft at gøre med verdensmålene, fordi jeg var formand for FN's generalforsamling, da de blev vedtaget af de fleste af verdens stats- og regeringschefer i september 2015. Udover at have været minister og socialdemokratisk folketingsmedlem i over 35 år, har han haft den fornemme opgave at være formand for FN's generalforsamling i New York, netop som de 17 verdensmål skulle vedtages. Han er ret god til at sætte ord på, hvorfor vi alle sammen skal opføre os som superhelte i disse år. Jamen vi kan ikke tillade os at være pessimister her. Der er ikke nogen garantier her i verden for, at vi kan klare det, men vi kan sige med sikkerhed, at hvis ikke vi klarer det, hvis ikke vi realiserer det, vi har forpligtet os til med verdensmålene og med klimaaftalen, så bliver det umådeligt meget mere urolig, ustabil og konfliktfyldt verden. Men hvordan går det med at opnå FN's verdensmål i Danmark? Når vi siger, at vi alle sammen har en unik chance for at være superhelte og redde vores planet, hvad er det så lige præcis, der skal gøres? Hvad kan du gøre? Alt sammen gode spørgsmål, som jeg vil give dig svarene på. Men hvordan går det med at nå FN's verdensmål i Danmark? Er FN's verdensmål overhovedet relevante i Danmark? Vi har masser af vindmøller, der giver os bæredygtig energi. Gratis uddannelse til alle. Vi har rent drikkevand. Vi er rimelig godt med, når det kommer til ligestilling mellem drenge, piger, kvinder og mænd. Vores sundhedssystem er for alle danskere. Lad os lige være ærlige over for hinanden. Er det ikke ude i verden, der er en masse problemer, der skal løses? I Danmark er vi lidt internationale klimadukse. Ser man på en række internationale analyser, ligger vi i toppen blandt lande til at realisere verdensmålene. Vi kan da godt klappe os selv lidt på skulderen, ikke? Vent lige lidt med det. Træerne vokser ikke ind i himlen. Der er i den grad plads til forbedringer i Danmark, men det vender vi tilbage til. Først skal vi en tur til Gladsaxe. For her er det bevist, at verdensmålene i den grad er relevante. Ikke bare i Danmark. Man kan faktisk bruge dem til at sætte dagsorden i en kommune. Skybrud og massiv regn har hærget Danmark i disse år, og det har ført store oversvømmelser med sig. I Gladsaxe Kommune har de en kommunaldirektør, der hedder Bo Rasmussen, og han synes, det er helt super, at FN har nedskrevet 17 verdensmål. Han har faktisk gjort FN's verdensmål til omdrejningspunkt for, hvordan kommunen skal arbejde og udvikle sig. Især i Gladsaxe har monsterregn og oversvømmelser været et stort og dyrt problem. Kloakkerne har ikke kunne følge med og lede vandet væk. Det har betydet, at folk ikke kunne komme i skole og på arbejde på grund af oversvømmede veje. Gladsaxe er ganske enkelt gået i stå, når det har regnet for meget. Så Bo Rasmussen lod verdensmålene være inspiration, og kommunen kom på en vild god idé. Der skulle bygges et regnlandskab. Det betyder et område med gang- og cykelstier, omgivet af vandbassiner, der opsamler regnvandet i byen. Når det regner rigtig meget, bliver området til et fint landskab af vandløb og små søer. Regnvandet havner altså, hvor der er plads til det, uden at blokere og ødelægge noget på sin vej. Kommunen har bekæmpet en konsekvens af klimaforandringerne, nemlig massive oversvømmelser. Og borgerne i Gladsaxe har samtidig fået en sikker sti hen til den lokale skole, og et lækkert område til at dyrke motion og gå tur. Der findes mange gode eksempler på kommuner og virksomheder, der ser verdensmålene som en fantastisk mulighed for at skabe forandring og bidrage til en bedre verden.
Men med til historien om, hvordan det går med FN's verdensmål i Danmark, hører os en mørkere side. Vi danskere ligger blandt dem i verden, der efterlader det allerstørste klimaaftryk. Det betyder, at vi bidrager til den globale opvarmning ved at have et CO2-udslip, kun få lande kan matche. Vores reelle forbrug er enormt. Vi smider vores mad ud. Vi køber store mængder tøj og smider det ofte ud, før det er i nærheden af at være slidt. Og vi er vilde med at rejse i fly. Jeg stopper bare her, for jeg tror godt, du ved, hvor jeg vil hen. Min pointe er, at vi med vores enorme klimaaftryk også har potentialet til at opnå en enorm forbedring. Mogens Lykketoft er enig i, at vi ikke er helt så gode, som vi ser ud på afstand. Det her handler om, hvor tungt vi alle sammen træder på den her klode. Hvor meget energi vi samlet set bruger. Hvor meget vi spiser og hvad vi spiser. Der har vi i den rige verden, og vi som danskere, jo meget større fodaftryk på kloden. Det er os, den rige milliard, der har boet i Europa og Nordamerika, som virkelig har grabbet til os på en meget grådig måde brugt af klodens ressourcer. Ideerne til, hvor man kan starte sin klimakamp, er overvældende mange. Faktisk kan det til tider føles som om, at man oversvømmes med gode ideer til at mindske sit klimaaftryk. Har du hørt om Greta Thunberg? Hun har grebet sin egen klimakamp meget overraskende an. Da hun var 15 år gammel, kunne man kalde hende en helt almindelig svensk teenager. Men ikke længere. Greta blev som 16-årig nomineret til Nobels fredspris i 2019, og det er godt nok ikke særlig almindeligt. Her kan du høre hende tale ved et FN-klimatopmøde. Many people say that Sweden is just a small country, and it doesn't matter what we do. But I've learned that you are never too small to make a difference. Greta er født og opvokset i Stockholm, hvor hun går i folkeskole. Og en af hendes helt særlige kendetegn er to lange franske flætninger, der løber lige bag hendes ører. Men hvordan i alverden kan en teenagepige komme på talerstolen ved et topmøde, der er samlingspunkt for alverdens politikere, og blive nomineret til Nobels fredspris? Lad os starte historien i sommeren 2018. En sommer, hvor der blev solgt rekordmange is. Højst sandsynligt, fordi den sommer var den længste, tørreste og varmeste sommer, vi har haft i mange, mange år. Og det var ikke kun i Danmark, der blev slået rekorder. Mange steder i Europa blev der slået varmerekord det år. Også i Sverige, hvor Greta bor. Her resulterede sommerheden blandt andet i et stigende antal skovbrande. Sommeren i 2018 gjorde det pludselig nemmere for mange at forestille sig, hvordan en verden med global opvarmning kunne se ud. Og Greta var en af dem. Hun synes, at politikerne gjorde alt for lidt ved et meget åbenlyst problem. Hun havde fået nok af politikere, der ignorerede klimaudfordringerne, eller sagde, at de bekymrede sig, uden rent faktisk at gøre noget. Det er hendes generations fremtid, der står til at blive ødelagt, og de politikere, der har magten til at redde hendes fremtid, sidder på deres hænder. Så hun besluttede sig for at gøre noget. Men hvordan kan man råbe politikerne op, når man er en 15-årig skolepige? Greta satte sig hver morgen foran det svenske parlament med et papskilt, hvor hun med sort maling skrev skolestrække for klimaet. Og der sad hun så i al den tid, hun egentlig skulle have været i skole. Da hun havde siddet der hver dag i 2 uger, var folk begyndt at lægge mærke til hende. Medierne begyndte at fortælle om hende, og historien om hendes strejke nåede hele vejen til de amerikanske medier. Hun fik pludselig en masse taletid, og folk lyttede. Hvorfor sad hun der? Hvad ville hun have ud af det? The climate crisis is the biggest crisis humanity has ever faced, and if we don't do anything right now, we're screwed. And then I thought that I want to be able to, when I grow up, to look back and say I did what I could back then. Greta stillede politikerne det meget fornuftige spørgsmål. Hvorfor skal jeg gå i skole og lære om fakta og tal, hvis de voksne alligevel ignorerer de fakta og tal, der peger på, at vi er nødt til at reagere på klimaforandringerne nu? I 2018 talte hun ved FN's klimatopmøde i Polen. Her talte hun til politikerne, som de ikke er vant til at blive talt til. Greta er kendt for at sige tingene meget direkte. You have ignored us in the past, and you will ignore us again.
We have run out of excuses and we are running out of time. We have come here to let you know that change is coming, whether you like it or not. The real power belongs to the people. Rigtig mange unge mennesker ser i dag Greta som et forbillede for klimakampen. Og hun har inspireret rigtig mange unge over hele verden til at arrangere skolestrejker for klimaet. Østrig, Australien, Colombia, Uganda, USA, Storbritannien, Japan, Finland og Tyskland. Jeg kunne blive ved. Sådan her lød det, da de danske skoleelever strejkede foran Christiansborg i 2019. Hvis vi spørger Mogens Lykketoft, så nytter det rent faktisk en hel del at samle sig foran Folketinget i København. Politikere er utrolig optaget af, hvad folk mener. Jo flere mennesker, der faktisk mener, at klima og miljø og bæredygtighed er det, der er vigtigst, jo flere politikere vil sige om, må vi så også rykke hurtigere frem her. Vi kan ikke alle sammen være som Greta, men vi kan lade os inspirere af hende. Selv gør hun nogle ting for at mindske sit klimaaftryk på kloden. Også ting, der er en hel del lettere end at tale ved FN-topmøder. Hun spiser eksempelvis ikke kød, køber kun de mest nødvendige ting, og så hun stoppet med at flyve i 2015. Hvad end vi vælger at gøre, så handler det om at bryde vaner og erstatte dem med nogle bedre. Og så skal vi huske at holde vores politikere ansvarlige. Mogens Lykketoft ved godt, at den enkelte dansker ikke kan redde verden. Men det starter hos den enkelte. Kig på, hvad der smider omkring dig. Kig på, hvad der spiser. Hjælp de virksomheder, der kan det grønne, der kan det bæredygtige med at komme frem. Der er nogle ting, der skal støttes. Der er nogle ting, der skal blive dyrere, fordi de ikke er bæredygtige. Og der er nogle ting, der skal blive billigere, fordi de er bæredygtige. Dem, der er politikere, de skal understøtte den åbenhed ved at gøre det mere attraktivt, ved at gøre det billigere, ved at gøre det nemmere at bruge de nye redskaber. FN's verdensmål handler i det store hele om solidaritet. At vi føler et ansvar for hinanden. På den lange bane betyder det, at ingen lande kan sige, de er nået i mål, før alle lande har nået verdensmålene. Derfor er der blevet lavet et motto til verdensmålene. Leave no one behind. Ingen må efterlades. Så hvis du vælger at være mere klimahelt end klimaskurk, så er du ikke bare en lokal helt. Du er hele verdens helt.